Peter Dan, han siger jo i Sommerdal til sin hustru, at han er glad for, at hun lader ham vise sit liv til sit arbejde. Er det sådan, I har det derhjemme, og også dig og Lise? Altså, jeg mener, noget af det vigtigste i et ægteskab, det er, at man snakker sammen, lytter til hinanden, respekterer hinanden. Så derfor, i alle de 29 år, Lise og jeg har været sammen, hver gang jeg er blevet tilbudt et arbejde eller noget, så siger jeg det til Lise og spørger hende, hvad tænker du, og tror du, det kan gå op? Og især da vores børn var mindre, der, ja, jeg har jo været lavet teater, været på turné, og haft dobbeltjobs, lavet teater om aftenen og tv-serier om dagen, og har indimellem presset familien, altså til det yderste, og vi har måttet hive alt ind. På et tidspunkt måtte vi ovenikøbet have en reservebedste, fordi vores egne bedsteforældre, de arbejdede, altså i dag arbejder alle jo bedstemødre. Så, men det vigtigste, jeg har lært, det er at lytte til Lise, og hvis Lise sagde til mig, honey, tror du, det er en god idé? Bliver det ikke lige presset nok, så kunne jeg godt mærke, at det bliver for presset. Fordi jeg hele tiden har sagt til mig selv, hvem er det, jeg gerne vil bo sammen med om 50 år? Det er ikke hverken Det Kongelige Teater, eller Centropa, eller hvem det nu er, der måtte ringe. Det er min hustru.